Hej. Hej, hvad er status? Status er, at vi sidder her i Bruxelles, number 2, lufthavn. Status er, at vi er i Egypten, Cairo. Hvad har du fortalt? Vi er trætte. Vi har siddet bag en fucking Djævlebarn, som vi stadig kan se derovre. Vi har ikke fundet pyramiderne. Ikke den her omgang, nej. Vi skulle nok være, hvor at de... Men vi har M&M's. Danmark live. Status er, at vi kommer til Etiopien. Addis Ababa. Ja. Og der er tog. Og det ligner metroen. Den snor så meget flot igennem byen. Måske ikke. Det ved vi ikke. Nej, men det er hvad vi har set af byen indtil videre. Status er, at vi er klar til at tage på roadtrip i 5 dage. Klokken er 6 om morgenen. Det er ret lækkert. Rigtig friske. Vi skal mod Lalibela. Ja, men vi skal nok have en overnatning her først. Så excited. Vi glæder os. Yeah! Og vi har fået en lille chauffør fra Udenrigsministeriet. Ja. Eller fra ambassaden, ikke? Han Ambassaden. Han er rigtig flink. Ja. Så ja. It's nice everything. Goddag damer. Hvad er status? Status er, at vi har kørt i 3 timer. Og vi har stadig sådan 5 to go, mindst. Men vi har set aber og æsler og kameler og geder, der pegede sig, mens det gik. Og vi har en rigtig sød chauffør, Fikro, som har fortalt os en masse om Etiopien. Og vi er meget gode og learningful students. Meget interested. Meget kloge. Hvad så status af video? Hvad så? Hvad er status? Vi er endelig blevet indlogeret på et hotel efter 3-4 forsøg med folk, der ikke gad at have os. Vi har fået lov, 2,5 timer søgen. vi har fået lov til at sove sammen 3 piger, selvom det ville være et problem. Men se en flot by. Virkelig flot. Mange skønne hus. Ja. Fantastisk. Ja. Yeah. Hej Agnes. Hej. Hvad er det? Jeg fik bare lige en flue i øret. Status er, at vi står her i det her smukke landskab. Og vi er rigtig glade, og I er lige gode. Og jamen altså, vi er på vej op til Lalibela. Og det bliver rigtig godt. Vi skal se en masse kirker. Vi skal have en rigtig fed dag i forhold til i går, hvor vi bare kørte og sov. Han har lige Og sagt, hvad når vi hedder har kørt der, så stopper han, så skal vi ud og kravle. Climb eller andet. Jeg ved ikke, om vi skal. Spændende! Det er status er. Jeg har ikke lækker. Skal du ikke lige knytte en kommentar til det her smukke landskab? Og meget smukt. Har dufter af jungle. Jungle. Og se lige vores bil, vi kører i. Og Fikro. Den er luksus. Ja. Nu er der ikke så længe til, vi er fremme. Nej. Det eneste problem, vi har indtil videre, det er, at der er rigtig store huller i vejen. Det er som om al asfalten er smeltet, og så ligger det i sådan en klump. Status er, at vi er på vej til Gondar. Ja, nu lavede vi ikke en status af i går, men der var vi ude og kigge på kirker. Underjordiske kirker. Som var hugget ud i sådan nogle kæmpe klipper. Det var meget imponerende, faktisk rigtig spændende. På UNESCO's liste. Ja. Det var en af verdens 8. vidunder. Ja. Vi var ude at se i går. Fandme. Og vi sov i et ret rart hotel, og det var egentlig meget rart. Og nu er vi på vej til Gondar, ja. Og det er sådan en rimelig tough vej at køre på. Så ja, det er status, og så skal vi finde et hotel, og så skal vi se Gondar. Nogle castles kirker, eller sådan et eller andet. Ja. Så det er det, der sker i dag. Hold en lille dansefest.
dansefest. En, hvor vi hopper. En Masai-dans. Masai. Der er ikke nogen Masaier her, men det er sådan Masai-danser. Close to Saudi Arabia. Because when he said it, he was serious. He was like, yeah, I earn a lot of money and... Is this a Chinese Yes. project too? Project. Yeah. But it's the Ethiopian Yeah. works. Jeg har ikke lyst til at se mit ansigt så tæt på. It's not. But when there starts new community, Ryster ikke. is it because Boogie woogie. and they don't want to live in the same city? They don't. That's why they moved. Hvad siger du? Det er det, du hader. Vinduerne? Det er ikke så slemt, når det er meget. Har du noget at sige om landskabet, Ida? Det er rigtig smukt. Jeg har lige snakket med ham omkring, hvordan der opstår nye små byer. Og det er på grund af, at folk de gider ikke bo i samme by som deres forældre. Så hvis de er rigtig desperate, så går de bare. Finder et nyt nice sted, eller også så får de information, og så tager de deres ting og går. Og i hans by, hvor hans mor og far bor, der er der rigtig mange, der gerne vil flytte ind til byen. Så der kommer de bare og banker på hans hus, og så bor de hos ham, indtil de finder et sted for dem selv ind i byen. Asiatisk. Ja. Så det er sådan at leve countryside. Spændende. Country. Hvordan er det? Skal man starte i den her side? Skal jeg holde den i? Ja. Du er så flot, Ina. Status er, at vi er på den her fabulous place called Gondar. It's magical. Jeg tror også lige, Kirken fra 1600-tallet. Holder I lige op med min taske imens? Hvor er din taske? Ada beka benar atas cengker nanti. Beka. Thank you. Thank you. Yes. godt skal vi... Du kan ikke komme ud. Lad være med det. Du er fanget. Ej, dit lille men i princippet sådan, der er bare på sådan der smut. She escaped. Hvad så? Hvad er status, Agnes? Status er, at vi er på vej tilbage til Addis Ababa. Okay. Vi har kørt 6 timer, eller hvad der ligner. Og vi skulle gerne være der om 2-3 timer cirka. Vi har haft en rigtig fed og spændende roadtrip. Vores måltid har bestået af cola, chips og kiks. Yes. Vi har fået noget magnificent ristebrød, som de gerne vil have feedback på. Fabulous. Fabulous. Og nu har vi lige set nogle flotte aber, som også var rigtig glade for at se os, tror jeg. Ja. Nu kører vi på den her lidt bumpy road. Vi har Men lige der er meget kørt smukt. over Nilen. Ja, den blå Nil, tror jeg vist er. Hvis man kan se det. Se et flot billede af lige to. Nej, det var det panorama. Ja, og det blev her flot. Nice. Så god. Sådan, nu kan man se det. Det er et super godt billede. Der er vi lige kørt. Do you get a chance to see up here? I wonder if it's gonna come down.
sidde og spise med højre hånd kun, og vaske hænder, og spise det der tandekage-tæf, og se lokal kyssedans, og... Har du lyst til at gengive det lidt? Tef er også en kornart, som kun findes i Etiopien og er meget proteinrigt og meget sundt. Skal vi lige vise noget af den der? Det står her. Noget af den stil. Ja, men det er fantastisk. I er ret gode til det. Nej, Og Mette danser sådan her. Jo, det er det. Og Mette danser sådan her. Det er ret flot. Ja. Så det har været en rigtig god dag i dag. Ja, udover det har været en at lidt stram dag. Ida har ligget lidt på i drop og Ida har været rigtig skidt, og ikke har haft det så godt, og det har været rigtig synd for hende, og det har regnet, og det har... Vi har ikke rigtig vidst, hvad vi skulle gøre. På hospitalet. Men nu alt fresh. Det er dejligt. Ja. Godt. Søde lille mus. Har du lyst til at fortælle, hvad status er? Status er, at vores fly er blevet aflyst fra Cairo til Bruxelles. Så vi skulle kontakte vores flyselskab Egypt Air, som vi har prøvet hele morgenen, fordi de åbner klokken 9. Og så åbnede de til sidst klokken 10. Og nu endelig har vi fået nye flybilletter, så vi har fået en ekstra dag i Addis. Ja. En ekstra dag med sol. Hvor lækkert. I går regnede. Jeg tror 3 dage. Du ser fin ud, du ser meget fin ud. Ja, men du skulle se det kan jeg ikke finde ud af. Du skulle se videoen, den skal du se. Damn, når du smiler.